Kamp er tilbage, og spillet er større og bedre end nogensinde før. Med spandevis af nye karakterer at vælge fra, såsom Apple, Onion, Raven, Craig og Kelsey. Du kan selvfølgelig også spille som dit favoritland. Er du parat til at vise verden dine episke fodboldevner? Med fede power-ups, bonusspillere man kan låse op for, samt helt utrolige målscoringer. Hvem når så toppen af pointtavlen denne sæson? Find TuneCup i din App Store. Spillet er gratis.